er på sydsiden af Vejle Fjord. Her hos os, der laver vi primært økologiske æg og æbler. Jeg tog ikke i starten at sige til Gert, at jeg synes, der lugtede, for jeg tænkte bare, at jeg ville synes, jeg var en pivskud. Ja. Men altså, jeg kunne sindssygt godt tænke mig at bruge de der store æg med 2-3 blommer i. Ja. Dem ser vi ikke ud til. Gammel Agernes her er jo en del af signaturkæden, helt nede på spidsen af Sydfyn. Vi er glade for økologi hernede, ja. Vi synes, det er fantastisk at få noget mere nærvær til dem, der laver vores råvarer. Hvor kommer vores varer fra, og høre lidt om deres problematikker. Jamen, vi er lige i gang med at sige noget tanken. Jeg har smagt det. Hvordan smagte det? Ja, hvordan smagte det? Det er kras, det her. Er det ikke bare til pynt, eller hvad? Det er fedt at komme ud og se, hvor de råvarer, vi arbejder med i køkkenet, som kommer fra, der danner sig som sin egen standard. Jeg håber, jeg sender dem væk herfra med en oplevelse af, at der bliver produceret gode fødevarer lige her. De der kokkefordomme, jeg havde, de blev bare betragtet. Nej, det gjorde det ikke. Det klæber lige fra. Det er i hvert fald noget, der hjælper mig på vejen til den der, jeg selv skal stå og tænke over, hvordan skal vi holde kvaliteten, hvordan vil vi gøre fremadrettet. Frugt og grøntsager og æg kommer i alle former. Store og små og smukke og grimme, ligesom også mennesker. Det er sådan lidt ukorrekt, at de bliver jo sendt til Most på Lolland. Så der er ikke rigtig noget, der går til spilde. Der er lidt mere respekt for både natur på en eller anden måde. Først da jeg kom ind ad døren, så kiggede jeg til højre, så stod der nogle af vores egne råvarer. Så har jeg så fået lov til at arbejde videre med dem og se, hvad man ellers skal bruge dem til. Der er jo en milliard måder, man kan bruge det her på, som jeg ikke havde forestillet mig, man kunne. Og det er fedt. Indtil videre er det gået op for mig, hvor vigtigt det er at komme med i processen som kok. Bare at få lov at plukke et æble, det her møder jeg jo folk, der aldrig har prøvet. Folk, der er her, de kan komme rundt og se, hvad det er, de putter i munden. Og det er taget lige herudefra. Det er lokalt, det er bæredygtigt. Det kan vi lige. Jeg håber, han tager med sig, at vi netop kan knytte stærkere bånd, altså landmanden til køkkenet, og vi kan få en bedre forståelse for hinanden.